planter fra naturen her fra Rostrup omegn. Vi har nogle det er babygran, rigtig bløde. De giver rigtig god smag til kødet. Så har vi her nogle syrener, også fra den vilde natur. Og her har vi mælkebøtter. Og her har vi skvalderkål. De er sgu nemmere at finde her i Rostrup. Og så har vi nogle røde el. Det er sådan en stueplante. Det kan godt være, det er fejl, men det lyder godt. Og nu når det bliver blandet sammen og kommer i panden sammen med et stykke vildt, så bliver det en fantastisk smag. I kan glæde jer til det her stykke kød. Hvis nu jægeren kan skyde noget. Det kommer an på det. Og så jæger. Hvad skal vi have til aften? Det er altså godt, Claus. Hvad så? Vi fik noget skot. Kødløs der. Kødløs der. Har I kraft, det er med sølvet der. Jamen sådan er det er godt, vi kan sige, at der er lidt ingredienser her. vi er jo nye inde på fejl, men nej, vi ramte ingenting. Jamen, vi får en suppe på det der. Vi tager en suppe. Ja, det er jeg gerne for. Det er i orden. Jeg går i gang. Jeg finder gryden i stedet for panden. Ja. Nå, gutter, jeg skal lige have lidt af det her ingredienser, så vi kan få dem i suppen. Ja, noget skal vi have jo. Det ser helt godt ud. Har vi stor over det der? Men det er gode sager for Rostrup og omegn. Der kommer Nutte jo. Nutte? Hallo, er du klar over, at kælderen den er åben? Skal vi ikke tage og gå ned og få en bajer? Det lyder fandme godt. Der er sved og sprøjliv, du er på en lang tur. Du skal lige have nogen til at tage min hest. Jamen, den kan du holde. Gider du holde? Det kan jeg holde, ja. Så får du ville en tur i kælderen. Jeg vil godt lige give en øl. Du skal så ikke med i kælderen. Den får du på land. Du skal nok ikke ride på den, fordi den kan godt være lidt vild. Sådan. Det kunne vi godt se. Vi går sgu da i kælderen. Vi går sgu i kælderen nu. Det er da det, vi gør. Nemlig. Nu har jeg fundet kødet. Er du spurgt? Nej, jeg har været shotgun næsten. Skal du se her, Claus, dog. Hvad sådan? Har vi hest? Så er der kramp, dog. Ej, kæft, det bliver godt, det der. Han smider der. Ej, det ser godt ud. Det ser fandme godt ud. Hold kæft, det blod, mand. Den gang er blød, det må jeg Skal vi have sige. blodpølse også? Nej, det har Nå. jeg tager den. Jeg skærer lige et par bøffer her. Ja. Han se. Den er lidt. Nå, godt nok. Jeg skal Jeg tror lige, jeg har snupper og hvad? Ja, det er sgu i orden. Jeg skal lige have noget super olivenolie her fra Frankrig. Det er det franske køkken. Og så lige et par bøffer på her. Hestebøffer. Hvor kassen der er plads på. Så lige lidt urter. Ja, så lige... Kæft, det bliver godt det her. Hey, jeg har lige fået duften der. De der syrener nu her og mælkebøtter og... Grannålen. Lidt mere grannålen. Det gør fandme ikke noget. Så, nu skal det bare lige stå og simre lidt. Vi får lige lidt mere olivenolie her. Så skal ikke gå ned på olie. Så. Og så lige lidt krydderier. Lidt salt her og lidt peber, det skal vi have på. Kan I mærke duften derhen? Hvor det bliver godt? Hvad siger jægeren derude? Vi venter kun. Vi venter kun. Det er endnu de nemmeste jagt, der med på en under. Jamen, Per, hvad sidder du? Hvor er Nutte pænt henne? Det blev med så meget smag. Men hvor er nu derhenne? Jamen, hun render rundt og ned af det her. Op på kassen. Så er jeg med at få lidt. I er noget vej mere smag. Ja. Jamen, altså, hvad skal jeg gøre? Det ved jeg nu også. Hvad er jo ved? Jeg ved det. Hun render rundt og kigger af den hest der. Så må hun komme ind i grillhytten og kigge. Ind i grillhytten? Ja. Hvad vil det sige? Den ligger derhenne. Ligger han derhen? Ja. Det tror jeg, at det er det. Jamen, var det fordi, at var det derfor, du skulle have hesten og brænder? Ja. Har du slået den? Det tror jeg, altså, som model til det her. Så har jeg lukket hende i kælderen, og så har du slået det hendes hest. Ja. Man er jo ingen bivskrig. Nej, det er ikke skam. Du prøver lige at sige, at det her kød er fandme et tvivl om. Jeg er ikke helt tilfreds med det. Det dufter særligt nemlig godt, men jeg tror, det er bare lidt fremme nu. Jamen, lokalt smedet, hvad tror vi får et problem? Så gutter, er I klar til en smagsprøve? Ja. Så er der hest. Vi får lige et halvt stykke. Ja. Så laver jeg en mere. Ja. Jeg ved satan ikke. Du er ikke tilfreds med det. Nej. Vi prøver. Ja.
Jeg vil godt undgå et tilbehør. Ja, det skulle jeg også lige. Vi tager den herinde bare. Hvad satan? Det er der altså overhovedet ikke til at ske i det her. Se mig lige en gang, Claus. Jamen, det kan vi sgu da ikke æde. Tog du sadlen nogen? Han kæft, det er sej. Ja, det er så ikke. Nej. Nej, det tog sadlen. Nej. Nå, okay. For helvede, mand. Nej, det er sgu da ikke. Det er du fandme ikke. Vi er... Nej. Ad. Vi finder på noget. Men kunne I smage granden nogen eller sådan noget? Nej. Syreneren. Ja. Nå. Vi finder på noget. Nå. Ja. Vi tager sup. Sup. Så er nu pis. Okay. Godt. Så havde vi ellers lige lakket en hest. Ja. Forlov. Ordentlig hestbøf. Det her, det kan du sgu da ikke servere. Nej, det kan man fandme ikke. Hvad finder vi så på? Det var alle sådan Noma inspireret med det her, hvad hedder det, urter og sådan noget. Ja, jamen, de er jo ordentligt. Men jeg tror sgu, det er Noma kød. Der skulle den myre i. Man kan godt smage lidt sadel. Ja, den sidder der. Ja. Sjældtøv, det sidder der. Ej, der skulle du fandme tage af. Ja. Det var det irriterende. Nå gutter, jeg går lige ind og henter suppen. Det er godt nok, skal vi så det her der. Ja, fuld. Jeg har spurgt. Suppen den mislykkes. Nå. Ja. Jamen, det er Det det rigtigt. Nej. Rødvin. Ja, I må nøves med rødvin. Skål og held med. God i out. Ja. Ja, det var Bedre held det var næste jo gang. godt. Skal vi have noget at spise, eller hvad? Er det meningen? Jamen det er sgu da jeres problem. Hvad skal jeg noget at gøre med? Kom det sådan igen. Ham er en rot. Det skulle være så sundt. Dem er jo så mange år her. Og nede i Kina, der spiser de det hele tiden. Det er en delikatesse. Så vil jeg godt være fri. Nå, så find på noget andet. Ja. Det er det vi snakker om. Lidt mere kød. Ikke mere kød. Og suppen er tynd. Den smager udmærket, suppen. Hvad satan? Hej hund. Sjælla. Sjælla. Nå. Kom her. Nå. Ja, kom her. Prøv lige at høre her. Gutter, skal vi have kød, eller hvad? Ja. Jeg skal bare sætte den nemme grille hund. Hvad? Var det noget? Ja, det var fandme. Det var godt. Per. Det er også godt i Kina. Ej, nu holder I fandme. Han er fandme så gammel, Per. Nå. Vi får en ny på mandag. Okay. Ja, lad os da få den der. Er du klar? Ja. Okay. Her. Så holder den. Nej. Jeg skal selv holde den. Ja. Ja, der er bare holde skyde her. Har vi gevær? Skal vi sætte den med. Så skal vi have hund. Så skal vi have hund. Au, Ja, så nu det her. Det var godt. Det er det ikke. Så gutter, så er det hund. Jeg vil gerne have haft en Sankt Bernhards, men I må have nøjes med sådan en skide som ridespids. Jeg tror, det bliver godt. Vi ser, hvad der sker. Vi håber. Det er burde få godt ind på noget. Det siger sat, det med godt ud, det her. Hold nu kæft. Det er fandme en bøf, hva'? Så røg det på panden her. Så. Så bruger I det samme ingredienser som sidste her. Så er der koren i råben. Lige et par suveræn også lige her ovenpå. Det ser godt ud. Så lige en grandmål mere. Det bliver spændende hjemme i orden, det her. Noma, gå hjem og sov. Her kommer vi med hund fra den danske skov. Er vi ved sulten nu? Ja. Kæft, det bliver godt, det her. Vi er klar. Det er godt. Ja, det er man ikke sulten af, men jeg vil da prøve. Så. Lige 3 minutter, så er færdig. Skal vi smage hund nu? Så er der hund. Det var sat, men Her. ikke. Ja. Stykke sjæller. Det ser godt ud. Ja, du er sat. Det er også det i orden der. Har de der urter, du har puttet på der, Claus, det ser godt ud. Ja, fanden, prøv lige at sige, og de dufter. Den må du få smag til vel. En grænnorte. Vi tager en. Velbekomme. Tak. Skal vi skåle først? Ja, det var okay. Skål for det lykkedes at få kød. Skål. Det går rigtig Det godt. var heldigt. Jeg må sgu indrømme, at jeg lige skudt det her. Ej, det er godt. Kæft, mand. Bare ned med et bjer. Det er bare i orden. Ja, hvis du er også god til at skyde hund, Claus. Hvad fanden, vi kommer væk for at få kød i huset. Nej, det kan jeg det her. Nej. Helst, det var heller ikke helt rent. Nej, man kan gøre. Skål. Man kan æde min endnu. Skål.